Selvom den her bil den nok henvender sig mere til en forretningsmand end en børnefamilie, så skal vi altså lige have vores klassiske barnevognstest i den alligevel. Kan barnevognen være inde i den her BMW i5? Det er et spørgsmål, og jeg glæder mig til at finde ud af det. Men først åbner vi lige med kicksensor, for det er ret fedt. Og så tager vi jo lige og måler barnevognen, som vi altid gør. Og vi tager den på den lange led først. Der har vi 105 cm. Nej. Nej, 108 cm. Og på bredden, der er vi på 51 cm. Og i toppen her, 35 cm. Og det er jo her, hvor vi kan folde den længere sammen, hvis man ellers gider at bøvle i det. Det gør jeg ikke. Så derfor, nu skal vi se. Jeg har allerede snydt en lille smule. Jeg plejer at bruge vores klapvognsstel til barnevognen, når vi er ude. Og der har jeg altså allerede taget baghjulen af. Og så ser vi lige. Yes, den lader til at kunne komme helt ind. Fedt, så er vi så langt. Så tager vi lige kassen her. Og den skal nok stå. Og det var egentlig vildt. Nå, kicksensor igen selvfølgelig. Så ser vi. Ej, det virker ikke. Jeg tager knappen. Men jo, sandelig er det. En BMW i5 har også plads til en barnevogn omme bag i. Og jeg er faktisk meget forbløffet, fordi at, det havde jeg ikke selv troet. Men den er, altså bagagerummet er bare så dyb. Så det er super fedt. Men kunne du lide den her video, så giv det lige en tommel op. Har du ikke set vores fulde anmeldelse af videoen, så kom den altså i sidste uge. Så gå ind og se den, og ellers så ses vi derude.